Racing Days her. Vi spiller Left 2. Yay! Hvad var den bane hed? Det der. Vi spiller det der. Så er det bare godt derude af. Det er lidt tid siden. Swumpy. Slaying. Lige os. Vi spiller det bare, når vi lige har lyst. Ja. Det er lidt nemmere end War C, det her. Ja, som vi næsten lige har spillet. Ja. Nu ved jeg selvfølgelig ikke lige, hvornår de forskellige videoer kommer ud, men... Chok, men jeg troede, du var en witch, der stod der. Det gør den også. Udover det hele. Den sad sådan på sådan en måde, som en witch gør. Åh, sådan forop og grædende og alt muligt. Ja. Nej, skød den ellers. Jeg stabbede den. Og det der adrenaline. Hahaha. Så nakkede du bare adrenaline. Gjorde det? Næh. Kom, jeg havde den allerede. Fuck er det for? What the fuck? Double pistoler. Der er meget rum herinde. Den kan jeg bedre lide. Uendelig skud, og den dræber på første skud. Fedt. Fucking badass er den faktisk. Ja, vildt syg. Men det er det der melee der våben også. Ja, de er faktisk pæn overpowered. Ja. De er pæn OP. De er pænt syge. Nej. Ups. Det gjorde du med vilje, gjorde du. Ja, det gjorde jeg. Ej. Så er det bare med flere. Vi kan godt lide at slå zombier ihjel. Det skal jo blive en god film. Ja, ja. Jeg synes stadig, det er sjovt, det er en film, man laver. Ja. Og der er en charger. Der er safe room. Han har været safe room. Ja. Vi kan godt lide at lege, Mathias. Ja. Jeg tog lige sådan en triple kill. Yes. Kører bare. Bum. Bum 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 bum. Kan vi gå ind i safe room? Og vi må ikke lukke døren. Hvorfor ikke? Fordi vi skal lige heal først, så de ikke får særlig mange healing kits. De har. Hvis de nu også begynder at heal, du ved. Hvad har vi herovre? Endnu en katana. Hvor blev den der? Jeg var nødt til det. Så blev vi lige gasset. Ja. Det er altid godt. Det er det. Yes. Og hvad? 39 millikills. Woo. Ingen millikills. Nå. Afsted. Min er stadig ved at load. Nå. Okay. Den er så vold langsom. Sådan, nu er den her. Bum. Har du motorsav? Den lå lige inde på døren. Nej. Den er også syg. Det er den. Det er fucking OP af den. Den rører bare igennem alle. Jeg ved ikke engang, om jeg skal op her. Det skal vi nu. Er der noget derinde af? Nej, jeg tror, jeg skyder dig. Ja, jeg hygger mig lige med noget boomarbejde, ikke? Oh, ja. Der er en AK herinde. Oh, nice. Hvor skal vi hen af? Jeg kan høre en witch. Hvor er witchen? Er hun herinde af? Jeg tror, vi skal ud her, Mathias. Okay, er vi klar, Mathias? Er vi klar?
Åh oh, ja, det havde jeg glemt, den gjorde. Øv. Hun får dig bare ned instant. Det havde jeg glemt. Hmm. Hmm, jeg har ikke særlig meget liv. Er I sød at heale mig, taber? Ej, jeg skulle lige til at sige, de gider sgu da ikke heale dig, når du kalder dem taber. Okay, tager du. Så begynder jeg at gøre klar med motorsaven. Du blev lige boomarbejdet. Blev jeg ligesom. Nej. Det burde holde en lidt pause af det der ild. En smule. Nu er min motorsav snart død. Nej. Sådan der. Jeg healer bare mig selv. Eller hvad? Løs, kom så. Do it, do it. I know you wanna. Gider vi overhovedet redde hende? Nej. Hun er bare vores bitch alligevel, så. Hun har brugt hele tiden, så. Så søde vi er. Jamen, hun er ikke noget healing kit. Så det limer. Så kan hun ikke bruges. Motorsave, hvad er der ikke motorsave? Hvor var det milivåben der? Et bat! Og en AK mere. Hvad så? Ikke det store. Du skulle lige have noget pink, eller du ved? Yes. Boomerbile. Så tager jeg. Yep. Nu er altid fucking det. Det der, der går ammo her, Mathias. Ja, det pløjer. Yep. Så er der ild. Det kan vi godt lide. Så er jeg nu med jer til at rende rundt med baseballbattet. Hvorfor ikke en katana? Fordi jeg ikke har en katana. Har du smidt den? Jeg skulle have motorsaven. Nå, den fylder der. Åh, en tank! Må jeg ikke slå ham med battet? Okay, den sad lige præcis som den skulle. Er tanken død? Ja, jeg nåede at slå med den, et bat på den. Nå. For the walls, for the walls. Yes. Der var lidt mange her. Skal vi op, eller vi skal ned? Vi går bare ned. Vi kan ikke komme længere. Der var et bat. Så er der lager. Ej, prøv lige at se, Mathias, prøv at komme herhen. Hvad? Prøv at se, jeg slog til computeren, så nu motherboardet falder ud. Hvor er motherboardet? Kan du ikke se det? Og nu kan jeg se det. Ligger det efter jeg selv. Det ligger, så ligger der, så ligger grafikkort og et eller andet kort og en processorkøler. Mit ligger det stadig deroppe, men så vi kabinetter. Og der ligger harddisk og CD-drev og sådan noget, det ligger bare. Au, jeg dør. Du skal eddersaten ikke boome på mig. Den boomede på mig. Den skulle boome på mig. Den skulle ikke boome på mig. Men den gjorde det.
Der er en magnum herinde, hvis du vil have. Ja, jeg healer mig lige. Pipe bomb. Nu er det dækket. Lidt gift. Du skriver til mig. Fuck. Ja, du er også venner. Jamen, jeg er ikke op, vil ikke få styr på Skype. Ej, Mathias. Det er derfor. Hvem har så skrevet til dig? Det er en, der hedder Ras. Fuck er det? Det er en, jeg spiller med. LOL. Yes. Er der safe house herinde? Er det det, de siger? Er det, de siger? Ja. Oh, nej! Det er ikke særligt safe house. Så skyd dig. Hvad sker der for en witch? Hvorfor gik den ikke mod nogen? Det ved jeg ikke, den gik bare sådan en tilfældig retning. Sådan lidt. Nej, fuck det, jeg har ikke lyst til at være her længere. Lol. Ej, det synes jeg ikke er en god idé. Godt nok, det er din så. Kan du huske der, hvor jeg bare brugte sådan 4 healing kits? Og jeg skulle bruge en. Det var faktisk lidt den sidste game, og kun et enkelt liv. Ja. Det var så lol. Det var pis. Mest damage på tanken. Åh, slå den. Jeg er allerede inde, mand. Hvad sagde den sagt? Jeg slog den med et bat. Og det skadede 1300 eller noget shit. Ej, jeg slog den på gangen og skød lidt på den med ild og... Nå, okay. Skændigt. Vent på mig. Er du inde endnu? Jo, jeg vil lige komme. Der er noget lidt større, kan jeg høre. Ah, det er tæk. Hvad der var? Er han død? Slap af. Jeg synes, de plejer at være stærk. Kan du huske, at vi spillede med Mathilde i den her bane? Ja. Det er lang tid siden. Det er meget lang tid siden. Det var noget meget sjovt. Ja, ja. Det gider jeg ikke. Heller en AK. AK er bedre. I don't care. Fire. Let's burn down the... Fire all over the place. Hvorfor skulle du lige... Fordi det er godt. Bare start den hårdt og løb. Vi brugte alle ildtingene før tid. Nå, men var det ikke... Jeg troede den ville brænde det der ned. Fuck. Jeg tror jeg kastede dem bare. Okay. Du kastede dem for ingen nytte. Ja, det er sjovt. Ja, ja. Men der er åben. Så er det bare videre. Go! Gennem boomarbejdet. Motorsav? Motorsav? Nej. Okay, der er en del griffelater ting. Oh shit. Puh. Endnu en witch. Where is the bitch? Der. Tror hun er død nu. Nå, hun kravlede igennem det der. Jeg troede hun var sådan stuck dernede af. Jeg kan godt lide de træder på en, når man er nede. Ja. Jeg gider da ikke gøre andet. Nej.
Nå, nu livede Mathias bare igen. Den mega skank han er. Åh, oh, shit. Mathias, der ligger et healing kit til dig. Så du skal lige hurtigt heal det. Det blev brugt. Nå, jeg prøvede ellers at heal det, men jeg kunne ikke finde ud af det. Sorry, brugte det på sig selv? Det er svin, man. Bitch. Det har hun slet ikke fortjent. Den bitch. Ja. Yeah. Hvor er det, vi skal hen? Jeg kunne bare høre en spitter. Den er nakket. Er det den her vej, vi skal? Nå. Det tror jeg. Jeg bruger lige det der healing kit. Så flyver jeg bare afsted. Ikke nogen motorsøger. Ingen der er piller, man siger, piller. Okay. Den vil jeg gerne have. Den vil jeg nu meget hellere have. Nej, det vil jeg faktisk ikke hellere have skaren. Weapons over here. Nå, nu er det den vej, vi skal? Nå, der er et fly. Så jeg tænker sådan lidt. Jo. Vi går bare den her vej. Styrtede nok ned til, at der var en zombie, der prøvede at æde piloten. Jeg løber bare altså en eller anden vej. Terminal B. Gid nu, vi skal ind der. Vi skal ind derovre. Åh oh, nej, jeg kan høre bilalarm. Tjek! Jeg skal bare lade være med at skyde på den. Au! Kommer du snart ovenpå? Wow, du går ovenpå. Nå, Louis han virker som om han er død. Han snart dør. Det er ikke mit problem. Nej, han er ikke noget healing kit. Så går så, så søde vi er. Altid. Se, han døde jo alligevel. Mathias! Hvad? Ja, kan vi ikke skyde bil med bilalarmen? Prøv, de kan kun komme fra to sider af, jo. Men ramte den, ikke? Det er åbenbart kun, når vi er dernede, den tæller. Ej, det er nederen. Nå, lad os lige heal os selv. Yes. What fucking skanks we are.